Jeg hedder Marie-Louise, og jeg er veterinærsygeplejerske elev på Nordkystens Dyrehospital. Der har jeg været siden sommeren 2017, hvor jeg startede som klinikassistent, indtil jeg var så heldig at overtage vores veterinærsygeplejerske Christinas elevplads i starten af 2019. I kan møde mig på klinikken, hvis I har et dyr, der skal indlægges. Så er det blandt andet mig, der tager imod om morgenen og passer på jeres dyr og overvåger, at de har det godt, og er sikker på, at de får en tryg og god oplevelse hos os. Og det kan også være mig, der er der om eftermiddagen og siger farvel til jeres dyr, så det kommer godt hjem til jer igen. Ved siden af veterinærsygeplejerskeuddannelsen er jeg også ved at uddanne mig til noget så fint som fysiopatisk hundeterapeut. Det betyder, at jeg fra her sommeren 2021 kan tilbyde jeres dyr fysioterapi, rehabilitering, hvis de har været til en operation eller hvis de har fået en skade. Det kan også være, at I synes, at jeres dyr har fortjent en massage. Så kan jeg også tilbyde det. Det, der gør mig glad for at arbejde på Nordkystens Dyrehospital, det er ud over vores rigtig gode kollegaskab, følelsen af at gøre en forskel. Jeg føler hver dag, at jeg kører hjem med en følelse af, at jeg har gjort en forskel for nogen. Og jeg prioriterer hver dag, at jeres dyr får en så tryg og god oplevelse som muligt, når de er på besøg hos os. Jeg har ikke nogen kæledyr selv, men jeg er heldigvis så heldig, at jeg har en nabo, der hedder Havana. Og hun er en 11 måneder gammel brun labrador. Hun kommer på besøg lige så tit, som jeg har lyst, og hun har lyst. Og hun er blandt andet lidt min forsøgshund, når jeg skal øve mig i at massere og lave fysioterapi. Det var lidt kort om mig, og jeg glæder mig rigtig meget til at tage imod både jer og ikke mindst jeres kæledyr på Nordkystens Dyrehospital.